Men er der stadigvæk det der drive? Jeg mener, du har vel egentlig opnået alle de ting, du drømte om, da du startede som professionel. Var du blevet mæt? Ja, et eller andet sted har jeg muligvis været derhen, hvor at jeg har altid følt, at jeg gerne vil spille med, men jeg tror, at det, der skete, det var, at golfmæssigt, så levede jeg ikke op til de ting, som jeg gerne ville. Og der, hvor jeg gerne ville spille med, det var på det høje niveau. Jeg ville være med i majors, jeg ville være med i de største turneringer. Og det var ligesom det, jeg hver eneste år så frem til, og alt andet var ubetydeligt. Og lige pludselig så var man ikke med i de her store turneringer. Og så var der alt det, man havde vendt sig til, at det var ubetydeligt i forhold til, at det var der, man byggede op til det, der virkelig var. Det blev lige pludselig de vigtige turneringer, og der var det svært for mig at få sat mig op og få finde inspirationen til at spille nogle af de mindre turneringer og virkelig være med der. Så jeg tror, at et eller andet sted, så havde mætheden måske meldt sig på den front, og det var inspirationen, den var bare ikke stor nok til at spille de mindre turneringer. Og det i dag føler jeg, at der tager jeg til hvilken som helst turnering,